træer, der bare drypper, tror jeg. Prøv lige at høre de der vindmøller, der lyder for sindssygt. Det der er sådan et tegn der. Tilgruppen. Det er også kommet herind. Hvad? Det er også kommet herind nede på gulvet der. Det er også en badeværelse. Eller et eller andet. Der er et lille toilet der, er det? Ja. Ja, jo. Ja, lige der. Skal jeg så komme? Det er en lille hurtig en. Ja. Så kan vi tage den anden. Jeg ved ikke, hvad det der oppe er. Det der? Ja. Det vil betyde et eller andet. Ja. Okay. Det er, hvis man kan. Jeg ved ikke, hvad det her er. Det er, ikke, det er nok bare noget. Hold da. Nu glemte jeg min lygte igen. Du kan glemme min lygte, mand. Okay. Masse lort. Det er godt, det er det gider ikke. Der skulle have en bordfodbold. Ja. Og fjernsyn, jo. Og et fjernsyn. Helt over i øjnene, der. Bord. Hvor? Nej, det er sgu ikke. Følg det op. Det er op. Ja. Er det
ligger bare alt muligt blod her. Kom nu. Torsk, der er inde i huset her. Det er sgu da huset. Der står et... Står guld. Er klar ved? Bare lige spille på det. Det er inde. Nej, det er lige der. Der gives den. Det er også... Åh oh, nej. Køkken med mad. Det er sådan rimelig nasty. Igen. Landstilen. Ja. Nå, så var... Så var glædeskab. Der står gammel fjernsyn derovre. Helt over bag. Der kan vi ikke gå. Her er helt taget, jeg falder ned. Der er fint over kjole dernede. Ja, jeg kan godt mærke det. Kæft, der er mange bøger, hva'? Over det hele. Biblioteket. Der er nogle møbler. Der er så bøger igen herinde. Hvad er det her? Der er fjernsyn her. Lige der. Hvad fanden er det for en stor bog, den der? Det kan jeg sgu læse. Bar sortiment, 1976 og 77. Hvad står der her på den her? Hvad fanden er det for? Hvad fanden er det der for? Nå. Bar sortiment. Er det det? Ja. Okay. Pretty scary.